Jeg hedder Katrine Søndergaard Gatrup. Jeg går i Ebjerg skole. Jeg laver en geomaske. Bare lige til orientering. Kan du så sige... Og så lige sådan en overgangssten. Ej, nu ligner det, hun har støvler på. Hvad for noget lakrids var det, du sagde? Hvordan ser det? Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Vi sparer sammen til nogle nye.